en video, og i dag der skal vi spille noget mere Supermarket Simulator, efter der er kommet en helt ny opdatering til spillet efter, jeg ved ikke hvor lang tid, efter spillet har været ude i lang tid nu. Men ja, der er kommet en ny opdatering, men lad os komme i gang med spillet, og ja, jeg ved ikke hvorfor der ikke står Rema deroppe, men det er noget jeg ikke kan få til virkelig nu. Men der er kommet en helt ny opdatering, I kan se, nok se. Der er en masse nyt med hylderne, reolerne her på lageret, og så er der kommet en helt ny masse ting. Altså, I kan godt huske alle de der standard køleskaber og det der, og så er der så måtte komme sådan nogle hjørne, nogen som man kan lave. Sådan nogle seje, så er der kommet hjørner og sådan nogle, ja, fryserne er det normale, og så er der sådan en mini-fridge til små ting. Jeg ved ikke, hvad man skulle bruge det til. Større fryser, kan sige, at det er det hele, og så nogle mindre hylder åbenbart, eller reoler, og så er der her, så er der kommet paint, altså farver, maling, så vi kan male stedet. Jeg ved bare ikke, hvilken farve vi skal bruge endnu, men det skal vi også finde ud af. Så er der floors, sådan, så vi kan lave det meget pænere, trægulv og sådan lidt af hvert. Altså, enten hellere have trægulv eller sådan noget der. Det er alt, der er kommet her. Og så her er der sådan, så man kan store navnet om. Og hvad det så inden er, det har jeg ikke helt styr på endnu. Og noget, der ikke er kommet endnu. Jo, store. Der var meget kommet ekstra, der var kun her eller her til sidst. Der var kommet helt op til 75, så man kan udvide meget mere endnu. Og jeg tror faktisk, at der er ikke ændret noget. Her der tror jeg heller ikke, der er rigtig kommet flere end sidst. Nope. Men jeg gad godt at ændre. Nu kan jeg ikke huske at stave til... Wow, jeg kan ikke huske at stave til Rema. Det er flot. Sådan lige 2 sekunder, og det kigger vi lige på, for jeg skal lige huske at stave til det. 1000, sådan der. Sådan. Rema 1000. Hvordan ser det så ud herude? Men hvorfor lavede jeg så ikke teksten om what? Salt. Det er også lige meget. Men det kan vi så se næste dag, hvordan ser det så ud i butikken. Okay. Lad os bare lige ende dagen en gang, og lad os se. Men ja, der er noget, der i hvert fald ikke fungerer med dansk og sådan noget der, så ja. Så siger vi 2,4. Og så kan vi ikke lige... Se, jeg ved godt, vi har masser af plads derom, men varerne, de er sådan lidt bugt. Hvad er det for en af det der? Ja, det var jo godt husket. Lad mig se, den ser også ud til at vinde. Det er klart, den er jo ikke fin. 4 kom, tør vi sat så højt. Går de så i gang nu? Så tog han den her, jeg skulle tage. Lad os lige stå ved kassen lidt, bare for at lave et eller andet, i stedet for bare at gå rundt og bestille os. Og sådan noget der, det er super. Hov, jeg skal lige... Kontanter. Jeg skal lige huske at spillet igen. Ja tak, næste kom. En juice er 2,60. Ja tak, nogle flere, ind i nogen med nogle flere varer. Og så må det kort, hvor jeg skal lige have min mus til på plads. Jeg synes den er lidt laggy, eller er det mig der er ikke... Jeg er ikke helt sikker. Hvordan ser det ud med vores kassebetjening?
Lad mig se. 527. Okay, 27 nu med den her person selvfølgelig. Så jeg kommer lige hurtigt ind her og trykker dig igennem nemt. 33. Okay, det var lige overdrevet ved den. Lige ikke gad at gøre, som jeg bad den om. Hvad er det for noget, altså? Havde en idé til, ikke den der... Ja, også det der, men til at... Blandt andet lave guld. Og guld og... Pain, så skriv det gerne ned i kommentarerne, hvis I gerne vil se mere af supermarked simulator. Jeg vil i hvert fald gerne lave mere af det nu, når der er kommet en lille update. Lad os se. Det er min kasse. Det er sjovt, det er min kasse, at de er begyndt at bruge... ...119. Det er vel okay, er det ikke? Der... Og kontanter lige på ingen. Sådan. Så lad os lige gå væk fra kassen, fordi jeg vil gerne gøre klar til en ting. Jeg ved, vi skal bestille... ikke der. Jeg gør klar til i hvert fald... Og ikke produkt. Nej, den skulle ikke lige ligge i igen. Og jeg lukker så lige hurtigt lige min kasse. Fordi jeg vil gerne lige hurtigt have... hvad? Bestilte jeg... Hvad er bestilt? Hvad? Den skal jo så stille stå... Kan den... Stå her, og så stille kun... Wow, det ser faktisk cool nok ud. Hold den her ned og tag den, selvfølgelig. Og pak boks. Prøv at lave det nye område herovre. Så lad os lige tage... En... Den ser noget cool ud nu. Hvad over har jeg bestilt dem her? De har bare ikke... hvad var det? 492. Næste kunde, så. Så har vi nok. Come on. En kunde mere. Come on. En kunde mere. Kom så. Kom så, spil. En kunde mere. Så vi kan købe alle vores ting. Der bliver... Wow, det var en dyr. Så lad os lige... se page. Så har vi $70 til vores navn. Fedt. Så skal vi have nogle fresh fit. Dem ligger vi... Okay, i den her side. Så skal vi lige sælge kassen og... Så skal vi sige... Lad os lige fylde den her op med... Pizza, og den tager han ikke, fordi den har... To, ja tak. Og den kan vi så starte med lige at lave... plads til på... Wow, lag. Der var lidt lag, for eksempel for det. Kølinger. Der er altså kun til gengæld 4 af dem. De fylder virkelig også meget. Så siger vi 9,4, tak. Fylder de op andre steder, eller hvad gør de? Jeg ved det faktisk ikke lige nu. Men ja, det finder vi ud af til den gang, men jeg tror bare, jeg vil slutte. Videoen her vil lige stå lidt og se, hvordan det kommer til at gå, så jeg kan bestille flere nye varer hjem og alt sådan noget der. Så hvis I vil se mere af det, så husk at like og subscribe, og del også klokken til og alt det der. Så ja, der er i hvert fald sket mange ting, og en ny update på bilerne, der står i faste trafikken og alt sådan noget.
Men det var alt for den her video, så vi ses bare i næste video. Så I husk at smide en like og en kommentar, og del også klokken til alle der, så I får en ny notifikation, der kan lægge en ny video. Så vi ses bare i næste video, så nu bare gennem tak af for den gang, så vi ses i næste video. Hey, YouTube!